Hej og velkommen til Kryptokanalen. Der er lige et par hurtige opdateringer. her. Her har vi Cynthia Loomis igen. Thank God for Bitcoin-senatoren. Hun har selv tidligere købt 5 Bitcoin for 300 dollars stykket tilbage i 2013. Så øh, hun har været med ombord længe. Og hun er en af de mest prominente fortaler for bitcoin af politikere i USA. Også at der skal være en standard, og hun har tidligere været ude at sige, at bitcoin er at sammenligne med digital guld. Hun har været ude og langt ud efter memecoins. Memecoins er are not like bitcoin. Og her der henviser hun til Shiba Inu og Dogecoin. Hun siger samtidig, at øh, mange altcoins, inklusive Dogecoin, er copycats, som er udstedt af en person eller flere personer, som har taget en stor chunk, stor andel til sig selv, før de ligesom har udstedt dem og det indikerer, at de for det første ikke er decentrale, og for det andet, at det er muligvis er en security. Bitcoin, Ethereum, de har ligesom fået SEC-stempel, at de ikke er securities. Og det handler jo blandt andet om, at Ethereum, det er en non-profit organisation. Bitcoin, de har heller ikke en stor stak, der er udgivet til nogen. Det er minet frem fra starten af. Det er det, der hedder Fair Launch i kryptosproget og det vil sige, at der er styr på tokenomics. Vi ser jo mange mønter, når man går ind og læser på dem, så er allerede 50% af mønterne, de er brugt til dem, som ligesom har startet projektet. Inden der overhovedet er nogen, der kommer ind og begynder at købe ind i det. Og det betyder jo, at de bliver ja, usandsynligt rige. Det kan man så være for eller imod, men det kan i hvert fald i SEC's øjne minde om svindel. Det er også en mega fed nyhed. Nu har vi jo New Yorks nyvalgte borgmester, Erik Adams, som skal have sine tre første paychecks i bitcoin. Det har han tweetet til som svar til mayor Francis Suarez fra Miami, som jo kom den anden dag og sagde, at nu skulle han have sin fulde løn udbetalt i bitcoin, som den første politiker i USA. Det her, det er jo altså mainstream nyheder i USA. Jeg kunne rigtig godt tænke mig, at vi havde et nyhedsbillede i Danmark. Det er en af grundene til, at vi har startet kanalen, at når vi hører noget om bitcoin herhjemme, så er det fordi, nu er det faldet med 56 procent. Og så glemmer de jo i samme åndedrag at fortælle, at inden for samme år, der er det steget med 600 procent. Bitcoin var jo udbrud og var på vej mod 47.000. Det var i hvert fald det, de tekniske analyser de ligesom indikerede. Så fik de et drop på 4 procent på en federal taper announcement, og den øh, annoncering her, den, øh, det var på Bitstamp-børsen, de faldt 4%. Den øh, announcement, det er jo simpelthen, at de reducerer tilbagekøbet af, af obligationer med 15 milliarder dollars om måneden. Renten, den bliver uændret. Det er en beslutning, der er taget af federal officials, og centralbanken ser stadig inflationen som midlertidig, i modsætning til mange finansielle analytikere, det her det er også øh, vildt. Google de investerer 1 milliard dollars i CME Group med en 10-årig cloud-kontrakt oveni. Den her CME Group er kæmpestor. De har Bitcoin Futures og har haft det siden 2017, december 10, 2017. De har 6243 kontrakter i skrivende stund. De har 80 milliarder dollars. Det, er, det her det er CME's øh, hjemmeside. Derivative Marketsplads, Futures Marketsplads, de handler med bønner, guld, sølv, olie, alt hvad du kan forestille dig, og krypto. Så det er jo et spændende samarbejde. Her der har vi en lille nyhed om Game Access Infinity, der har lanceret deres DEX, Decentrale Exchange, på deres Ronin Wallet. Og den her SLP, Small Love Portion Token, den er stedet med 74% den her Ronin wallet, wallet, den skal du have for at spille Axis Infinity. Det er den, du kobler dig op på spillet med. Jeg købte selv nogle Axis Infinity tilbage i midt på året eller sådan noget lignende. De kostede 40 dollar, og jeg ville tænke, at jeg ville prøve at men så kostede det jo, så kostede en sådan en her. Man skal have tre af de her fædre her. De kostede, en kostede 400 dollar, det synes jeg, det var sgu for meget. Samtidig med, at jeg hørte en, <laughs> en YouTuber, der hedder CryptoStash, som, øh, som sagde, han var ikke sikker på, at man kunne tjene penge på det, for der kom en ny opdatering. Så tænkte jeg, at det skulle jeg i hvert fald ikke rode mig ud i. Jeg havde hørt, at man kunne tjene øh, 1.000-1.500 dollars om måneden ved at spille det her spil, så jeg tænkte, det ville jeg da gerne se, hvad der var for noget. Så jeg købte nogle af de her Access Infinity, og jeg købte nogle af de her SLP'er, fordi dem skal man bruge for at få de her monstre til at pare sig, så man får nye, og dem kunne man så sælge. De koster på det tidspunkt, ja, som jeg sagde, 400 dollars. Altså... Jeg synes, det var for dyrt, så jeg solgte skraldet igen. Men øh, i den tid, jeg nåede at have det, der var det sted fra 42 til 80 dollar. Og det var da godt at jeg skulle beholde det på stykker, for nu koster de jo, jeg tror, de koster 1.500 100 dollar. Og du kan stake dem, de her Axis. Dem kan du stikke inde på Binance til 100, ja, over 100 procent. Jeg kan ikke lige huske, hvad det er. Så, <laughs> jeg siger egentlig bare det her, fordi at, øh, vi er lidt i gang med at købe og teste og kigge lidt på nogle spil, mig og junior. Øh, så vi vil lave nogle videoer om nogle spil på et tidspunkt, men, men jeg tror sådan set, det er, det er nok noget, som vi vil grave os mere ned i, når det bliver bærmarked, hvis det bliver bærmarked igen. Det må vi jo se. Det er ikke til at vide. Vi kigger lige på markedet. På den daglige, der er semigrønt. På den ulige, der er rimelig grønt. Meme de lider lidt. Matic, ja, det er jo mønter, der er gået en del op, så det er der ikke noget at sige til. Der er jo ikke noget, der går op i en lige linje. Vi kigger lige på kryptokanalens portefølje. Vi har nu investeret 11.000, og der er 3.075 i plus. I går var vi inde og parachaine Pokadot, og der er begyndt at komme airdrops. Der er stadig åben for parachain aktionerne. Det er en warm-up, som Binance har lavet. Det kan man se mere om, hvis man kigger i porteføljevideoen som vi som udkom i går. Den øh, der er en link til det her til sidst på videoen. Så det var sådan rådene herfra. Så er vi nu øh, kommet til beskeden af 200 øh, abonnementer, og det er vi selvfølgelig glade for. Hvis I kan lide indholdet, må I meget gerne give thumbs up og øh, abonnere. Det hjælper kanalen virkelig meget. Det koster ikke noget. Tak for at I er med. Over and out.